Nå, så kører vi. Status er, det er stået på tredje sæt. Nollemann er lidt ovenpå, men Schweizø holder oppe. Krydsmæsser han ikke? Hvorfor krydsmæsser han ikke der? Jeg forstår ikke. Han plejer at ligge så godt. God at Schweizø kan blive ved. Sådan Schweizø, kom så. Jeg prøvede faktisk at rulle på nettet, men den var bare 2 meter høj. Sådan. Godt, du straffer ham der, Schweizø. Hvad? Jeg har da stoppet det faktisk rigtigt. Fordi det bliver seriøst nu. Fordi han ikke... Okay. Okay. Du får en kundag. Ja. Jeg spiller kundag. Er det Schweizø? Ja! Ej, det er dejligt med noget energi. Det er også samme hus. Lange dueller. Hvad stilling har vi den? 4-4, tror jeg. Ja, lige eller skal ikke foran med. Hvor er det tørt slået, mand. Han har så ret vildt følelse, og så på nede. Altså. Det er godt hentet Schweizø. Kom nu. Og så krydsen. Man skal altså krydse op på den her, det er lidt. Ej, var det godt hentet. Godt arbejde! Super duel. Godt kæmpet, Schweizø. Jeg falder ikke, han ikke bliver træt. Jeg vil være fuldstændig død gerne. Altså. Hvad siger du så? Havde du haft en konde til det der? Op på den. Ej. Fortsæt Schweizø. 5-6 eller hvad? Eller 5-7? Eller A7? Kom op på den. Ja. Jeg har aldrig set ham være så fokuseret på. Altså helt sygt. Har han kun 5 noppen? Godt Schweizø. Det er tørt slå. Imponerende, at jeg kom meget hurtigt ned til den der. Det er meget sejt. Han så under.
Godt, Sejsø. Hvad sagde han? 6 hvad? 6-8. Godt lagt. Men igen godt løftet af ham, ikke også? Altså... Ui, det er stærkt, Sejsø! Kom igen. Det er godt hentet, eller? Godt hentet, Sejsø. Hvad siger du? Ja, på nettet, ikke også? Og lave de der overspillinger. Ja, det er helt vildt. Prøv at se, hvor hurtigt. Han læser dem også, ikke også? Hvor er det heldigt, mand. Op med den der ski der, når du er på vej frem. Han lægger den hele tiden ned i forhånden også, ikke? Altså presser. Nu er du ikke med briller. Det er fandme smukt. Ja, det er det, jeg siger sted. Det er altså kun de dårlige, der spiller med briller. Det er det altså. Den frygter man ikke i. Nej, det gør man altså ikke. Så ved man altså godt det. Det er Danmark, der man. Gjorde du det? Nå, okay. Jamen, så er det her i Belgien. Yes! Godt se, Sejsø. Så havde han måske kun 7 før. Nej, 6. Ja. Godt spillet, Sejsø. Det var ikke gået til vinder. Det har jeg sagt til ham. Hvad med en høj tid, så? Øj, det er godt slået, Sejsø! Super godt. Han ramte den godt. Det kan vi godt blive om, ikke? At de 2 andre, dem har jeg slået under med. Kom nu her.